not all children are slumless. I'm Daniel Akker. Every year, 6 million children die of hunger. Den ene af de her 2 gutter her kender du nok. Den anden hedder William, og det er faktisk på grund af ham, at ham du kender i forvejen er med i den video. For det var faktisk 7-årige Williams idé, at Daniel Akker skulle hjælpe med at promovere Charity Antivirus, et velgørenhedsprojekt, der kombinerer computersikkerhed med hjælp til verdens udsatte børn. Og derfor har William nu fået en ven, som alle hans jævnaldrende drenge, og vel også en del andre, med god grund misunder ham. William, kan du sige hej? Har du det godt? Hvad er det for en trøje, du har på? En England? Den er fin. Har du selv valgt den? Nej, min mor har. Okay. Men koncentrationen er langt væk fra tøj for William, der langt hellere vil snakke om sin gode ven Daniel Akker. Den allerførste gang, jeg faktisk kender ham fra, var fra Charity Antivirus, og jeg er glad for, at jeg er blevet venner med ham. Og selvom Akker tilbringer det meste af tiden med fodbold i Liverpool, så kan venskabet godt holdes ved lige. Også selvom William kan være i tvivl om Akker nogensinde har været ven nok til at invitere på visit i England. Nej. Okay. Hvad er der besøg mig i det? Nå jo, på den der restaurant der. Ja. Og med enighed i venskabet kan interviewet fortsætte, lige indtil kammerat Akker får et spørgsmål om rollemodeller. Og så bliver det for kedeligt, og så skal der ske noget andet. Jeg prøver at leve det liv, jeg har, og jeg prøver at være der for min familie og for mig selv. Jeg prøver ligesom at lægge det lidt væk. Men når snakken på poppen falder på endnu en tur foran kameraet, eventuelt en opfølger på den første Charity Antivirus, så er koncentrationen tilbage. Du var rigtig god, da vi lavede den video, ikke? Ja. Der havde du styr på tingene. Både på dansk og på engelsk, og der var ikke et øje tørt.